Her ser vi alveolen, hvor ilten kommer ned med et partialtryk på 160 mg kviksølv. Dette er et atmosfærisk tryk. Det bliver fugtet, og trykket får et partialtryk på 104 mg kviksølv. CO2'en kommer også ned i alveolen og har et partialtryk på 0,3 mm kviksølv og bliver igen fugtet og får nu et partialtryk på 40 mg kviksølv. Her kan vi så se arteriesiden, og vi kan se alveolerne. Her på alveolerne er koncentrationen af oxygen de 104 mm kviksølv, hvorimod at den kun i arteriesiden er 40 mm kviksølv. Her sker der så en diffusion mellem oxygen fra arteriesiden til alveolerne, og det samme sker med carbon eller CO2, hvor at CO2'en bevæger sig fra arteriesiden, hvor der er mere, der er simpelthen 46 grams kviksølv, og det bevæger sig ind til alveolerne, hvor der kun er 40. Så her har vi det iltede blod, som bevæger sig med 100 mg kviksølv, og det her 40 mg CO2, og det bevæger sig simpelthen ind i cellen, hvor der kun er hvor der simpelthen er mindre oxygen, hvor der faktisk kun er 40 mg oxygen. Så det her kan vi se, der sker igen den her diffusion, hvor vi får ilt ind i blodet. Og så sker der simpelthen den her diffusion, hvor det så kommer over og bliver det her uiltede blod fra cellerne, hvor det uiltede blod så igen så kommer diffusion ud tilbage ud i blodet. Og til sidst så ser vi partialtrykkene for ilt og CO2 i de kredsløb for de forskellige afsnit.